Pull day. Alright, hvad skal jeg starte med? Pull down. Nå, og den er optaget. Sådan en lille støvelse. Row. Cable row. Nå, ja, der sidder han også. Nå, tredje øvelse. Det er incline dumbbell row. Der er han også. Altså, hvordan fanden kan han være alle steder? Hvad fanden gør jeg så, hvis alt jeg skal bruge er optaget? Hvis du er så uheldig, at der er nogen, der bruger alle de redskaber i træningscenteret, som du skulle have brugt til din træning, så er det første, du kan gøre, at gå hen og spørge vedkommende, hvor mange sæt de mangler, og spørge, om du kan få lov til at køre ind imellem dem. Det næstbedste er at finde en øvelse, som minder meget om den, du starter med. Så hvis der er en, der sidder i den cable row, som du skulle have kørt, jamen, så kan det være, at du kan finde en maskine, hvor i at du holder lidt på samme måde, som du skulle have gjort på cable rowen, og derved kan du lave en maskine i stedet for en kabel. Øvelse. Husk at like og følge for flere træningstips.